Jørgen, du sidder i Silkeborg og er chef for jobcentret der. Hvad er din vigtigste funktion? Jamen, den vigtigste funktion for mig, det er at sørge for, at vi hjælper de ledige med at finde et arbejde, og at vi hjælper virksomhederne med at få den arbejdskraft, de har brug for. Det er kerneopgaven for jobcentret. Og hvordan gør man det bedst? Jamen, det gør man ved at tage afsæt i de lediges egne perspektiver på, hvad der skal til for den enkelte, for at få det job, som man ønsker sig. Det er den ene del af det, og den anden del er selvfølgelig at komme ud og være i tæt dialog med virksomhederne om, hvad det er, de har brug for. Så man ved, hvad det er for nogle kompetencer og typer af medarbejdere, de har brug for at kunne udvikle deres butikker.